Se, der står 3G, og jeg er på trådløs samtidig. 3G, og jeg er på trådløs samtidig. Se her. Når du så går ind under netværk, så kan du se, at mobildata er slået fra. Men der står stadigvæk 3G i displayet. Hvis du går ind under min sms, så du kunne se, at jeg på min sms klokken 14.45 i dag fik en besked om, at jeg havde 100 kroner tilbage for data. Og det her, det er selvom, som jeg viste dig før, at mit netværk er slået fra. Hvordan kan det lade sig gøre?